Der udbrød for kort tid siden slagsmål på Nørrebro i København efter et politisk debatmøde. På mødet diskuterede Dansk Folkepartis Morten Messerschmidt tonen i indvandrerdebatten med blandt andre kirke- og ligestillingsminister Manu Sareen. Korsgadehallen i hjertet af Nørrebro lagde hus til debatten, og da mødet sluttede, forlod en lille gruppe nynazister mødet, hvor de blev angrebet af hætteklædte unge. Michael Robert Wigman, hvordan udviklede den situation sig så? Jamen, det udviklede sig jo sådan forholdsvis dramatisk. De 4 unge kom ud her foran, og der stod der så de her indvandrerdrenge og ventede på dem. De gik så til angreb på dem med knytnæveslag. En enkelt kastede en cykel, og politiet blev altså nødt til at bryde ind. Samtidig med det, så blev der også fra en opgang herover bag på den anden side af mig herover, der blev altså kastet fyrværkeri og kanonslag ud over området her. Men det hele varede altså sådan cirka 5-10 minutter. Så fik politiet altså fat i de her fire unge, som de så fik sat ind i en bil og kørt væk. Vi skal understrege, at de er altså ikke anholdt, men politiet vurderer altså, at det var nødvendigt simpelthen at få dem væk herfra, for ligesom at få fred og orden her igen.